hun kunne uden problemer gå hen og blive nummer et i verden på et tidspunkt. Så det må vi jo følge pænt med og se, om han får ret i. Og her en, der bliver holdt rigtig, rigtig godt øje med. Hun ligger i den samlede stilling på en anden plads lige nu, lige efter Ludger Birbaum. Hun har 31 et halvt point efter Ludger Birbaum. Hun er fejlfri i den første runde, og går hun ind og laver en god placering, så er der altså rigtig gode muligheder for, at hun går hen og tager førstepladsen her ved Global Champions Tour på den 7. runde. Hun har vundet blandt andet i Cannes i 2010 og 2011, har hun taget sejren hjem i den afdeling. Og hun er jo også den første rytter, som har vundet sammenlagt 1 million euro på Global Champions Touren, arrangeret af hendes forlovede i øvrigt, Jan Tops. Og her på hendes absolut favorit i Tour de Chateau. 15 år gammel er den nu. Shutterfly endte med at være aktiv frem til sin 18 år, så forhåbentlig så får vi lov til at se Ito en del år mere. 15 år er den efterhånden, efter det tog de semili. Om at vinde, så skal de for det første også være fejlfri. Og så er det Edwina Alexander, som er nummer to. Og så får Luciano Dines lov til at ride som den sidste. Ito er absolut ikke en af de største heste. Vi ser Jansops arrangørerne fra Global Champions Tour står med her på sidelinjen og holder med. De skal giftes, jeg mener, det var i september måned. Og skal de faktisk i Monte Carlo, offentliggjorde de derinde. Og her, altså, Ito er absolut ikke den største hest, men super hurtig. Fantastisk på en omspringningsbane. Og så rundt. Her kunne man altså godt spare noget god tid. Og så den sidste. Så. Og lige. Godt flyvende over. Fantastisk tid. 41.88. 2.28 hurtigere end Penelope Lebrevost. Så skøn en hest. 15 år gammel, men som sagt, Shutterfly fortsat til han blev 18. Så må det ikke være, at Ito ser i hvert fald ganske frisk ud. Stadigvæk har nogle gode, fine år på banen. Flot runde her fra Edwina Alexander. Og så nåede vi lige at se hende komme ind på banen, Luciana.